I Favrskov Kommune kan du aflevere genbrugsting til velgørende foreninger på genbrugspladsen i Hammel og Hinderup. Foreningerne henter skiftevis genbrugstingene og sælger dem videre i deres butikker. Her kan du møde Røde Kors og se, hvad deres overskud går til. Velkommen til Byggegenbrug. Det er Røde Kors' første byggegenbrug. Og vi har rigtig mange ting i vores byggegenbrug. Og som I kan se, så kan man bruge tingene på helt nye måder. Og det er sådan set det, der også er noget af formålet med at have byggegenbrug. Det er, at man kan genbruge ting, dels ligesom de er, eller også så lave dem om til nogle helt andre ting. Vi er rigtig glade for, at vi kan hente ting op i den container, som er til alle, eller som er til de frivillige, og som folk donerer til. Og det er rigtig vigtigt, at hvis man har noget, som kan bruges igen, og som man godt kunne bruge derhjemme selv, når man måske er blevet træt af, at man så ikke smider det i de container, hvor der ikke er genbrug fra. Så sæt det over i den container, som kan bruges igen. Det er en stor hjælp, dels for naturen, men også for de frivillige organisationer, som så kan bruge tingene enten på nye måder, eller sælge dem, som de er. Når vi modtager tingene her, så bliver de jo solgt, og de penge, de bliver brugt til alle mulige forskellige aktiviteter, vi har i Røde Kors. Og med din donation er du med til det her arbejde. Så tak for det. I Favrskov Forsyning er vi meget glade for, at endnu flere ting går direkte til genbrug. Og vi vil gerne sige tak til de velgørende foreninger, der gør det muligt.